Det er rigtig fedt at være instruktør på den her produktion her, og det er virkelig dygtige mennesker, vi har med at gøre. Så det skal nok blive virkelig, virkelig fedt. Havde du forventet, Ive skulle være lidt så længe, uden at se? Tilgiv min angst for at tro på min... Altså, lyt til hinanden, hvordan siger du okay, og så følg med i... Så siger det igen, som om det ligesom er et svar, som om det er en sætning, I siger. Prøv at stille over for hinanden, og sige det, man gerne vil sige. Jeg bestemmer. Giv dig god tid. Du må gerne synes, du står for lidt overvej. Rejs dig op, står og kigger ud. Overvej. Langt. Hvad gør du? Sygt, at han først rejser sig. Hvis du siger Karoline, men du siger, Karoline, er der noget galt? Er du syg? Hvor skal jeg hjælpe dig? Det er den, du har. Okay. Karoline. Vi så direkte. Det er jeg. Løgten er lige glad med. Den sådan, det skal vi da ikke være. Jeg elsker også dig. Jeg elsker dig. Jeg elsker også dig. Tre. Og det starter med, at Lille kommer med wow. Og vi lader den her, ikke? Og så det. Ja. Du elsker. Nu bliver jeg helt, altså nu når kameraet er der, så kan jeg jo ikke lade være med at blive helt opsigt, at det er sådan over.